Lad os så se at komme i omdrejning. Tag med skærmtrollen Hugo på safari. Yeah! Hej, far. I en sjov og lærerig videofilm for hele familien. Så er det spændende, om der er nogle vilde dyr i nærheden. Hugo rejser rundt på Afrikas savanne og fortæller om de spændende dyr, han møder på sin vej. Geparden er det allerhurtigste landdyr i verden. Det er spændende. Det er sjovt, men det kan også blive farligt. Jeg ved, hvor hun har fået øje på. Når Hugo tager dig med på safari. Jeg tror, det er mig. På video 4. november.